Velkommen til historiens verden. Har du glemt dit kodeord og ønsker at bestille et nyt, skal du blot klikke på login-knappen her til venstre på forsiden. Indtast din e-mailadresse i feltet og klik på login. Du har nu bestilt et nyt kodeord, som bliver sendt til dig i en mail. Gå over i din mailbox og åbn mailen. Vær opmærksom på, at denne mail kan ende i dit spamfilter eller din uønskede post. Og hvis ikke du modtager mailen med det samme, når du bestiller et nyt kodeord, så kig i disse mapper for at se, om mailen skulle være havnet her. Hernede i mailen fremgår kodeordet. Det tager jeg lige og kopierer. Indtaster min mailadresse igen. Og den nye kodeord. Og klikker på login. Jeg er nu logget ind, og kan nu efterfølgende ændre mit kodeord til et kodeord, jeg selv kan huske efterfølgende. Jeg indtaster det kodeord, som jeg lige har fået tilsendt i mailen, og klikker her. Navndøber selv mit kodeord og opdaterer. Nu har jeg ændret mit kodeord til et kodeord, jeg altid selv kan huske. Husk at benytte dig af logud-knappen, når du er færdig med at være på portalen.